Rocco Toolcase er den ultimative værktøjskuffert. Ultimativ funktionalitet, ultimativ holdbarhed, ultimativ design. Rocco Toolcase er udviklet i et tæt samarbejde med professionelle brugere. Derfor har funktionaliteten været i fokus fra start til slut. Rocco Toolcase består af 3 rum. Værktøjstavlerne i hovedrummet er monteret med elastiske værktøjslommer eller Rocco Open Toolfix værktøjsholdere. Så kan du holde styr på et bredt spektrum af værktøjer, fra de tyndeste til de tykkeste. Når du vipper værktøjstavlen tilbage, får du let adgang til rummet i Toolcasens låg. Det kan udstyres med 1 eller 2 værktøjstavler, alt efter dine specifikke behov. I kuffertens bund er der plads til det lidt større værktøj. Dette rum kan også inddeles med skillevægge, så du kan bruge det til manualer og bøger, og eventuelt supplere med en stribe af Roccos indsatse, der giver hurtig overblik over småtingene. Toolcasens holdbarhed er et kapitel for sig. Overalt har vi brugt de mest holdbare materialer og uden kompromiser valgt de løsninger, der giver den nødvendige styrke. Tag for eksempel den støbte aluramme. Sammen med den kraftige ABS-kuffertskal giver den en fantastisk vridningsstabilitet. Klik på de 2 kraftige cylinderlåse og bemærk de solide gasdæmpere, der løfter Toolcasens låg til lodret position. Og se her, hvordan vi har støbt hængslerne ind i rammen, i stedet for at skrue dem på. Rocco Toolcase fås i 15 forskellige konfigurationer, der er baseret på 3 grundmodeller: Basic, Premium og Superior. Forskellen på grundmodellerne er udformningen i den støbte aluramme, der øger bæreevnen op til 45 kg. Derudover kan 2 af modellerne leveres med en trolley, som har et integreret 5-trins håndtag og fjederdæmpede gummihjul. Hvis du har ønsker til din toolcase, som ikke imødekommes af en af de 15 konfigurationer, kan du nemt tilpasse en standardkonfiguration til dine egne behov. Fleksibiliteten er ultimativ. Dette er også en fordel, hvis du kommer til at beskade din toolcase. Så kan du skifte enkeltdele i stedet for at investere i en ny kuffert. Rocco Toolcase, den ultimative værktøjskuffert og en god investering i en mere effektiv arbejdsdag.